kan sige, at vi spiller på rigtig store baner rundt omkring i verden med mange tilskuere. Det her, det er noget mere intimt. Det er, du spiller for et hold, du spiller kun for dig selv, og så der er mange følelser med i spil. Jamen, det er lidt svært at forklare, men jeg tror, man skulle prøve at stå nede på banen. Det er her, vi har muligheden for at give alt det, vi får ude i klubberne, tilbage til alle klubmedlemmerne, alle frivillige, alle, der bakker op om det, alle sponsorer. Og selvfølgelig også for holdet selv, vil vi selvfølgelig gerne være Danmarks bedste klubhold. Det er helt fantastisk, altså at stå med alle de her mennesker og så kunne vinde min kamp og gøre sådan, så vi vinder holdkamp. Det er helt vildt. Det er altså, jeg kan slet ikke sætte ord på det. Ja, prøv lige at få sat nogle ord på den her stemning, du har været igennem. Jamen, det er helt vildt fedt, altså. Det er ærgerligt, at jeg ikke kan stå og nyde det noget mere, når man er så nervøs og presset, men det er virkelig, virkelig fedt, og det kan slet ikke beskrives, altså det er noget af det største. Det er 11. gang, tror jeg, jeg er med i en finale, og det er jo fatligt, jeg er gammel, og alligevel så synes jeg, det er skide sjovt. Ja, jeg ved sgu ikke, hvad det er, men der er bare et eller andet helt specielt, og igen i år er det også overraskelserne, der kommer, og fandme dejligt, det var på vores side den her gang.